multiresistente bakterier er et stigende problem her i verden. Flere og flere mennesker dør som følge af bakterieinfektioner, der ikke længere kan behandles med de antibiotika, vi har til rådighed. På Roskilde Universitet forskes der i, hvordan bakterierne bliver resistente, og i at udvikle nye antibiotika imod dem. Mit navn er Lotte Jelsbak, og jeg er lektor i medicinalbiologi her på RUC. Mine specialer er mikrobiologi og molekylærbiologi, som jeg både forsker og underviser i. Jeg er især interesseret i at forstå mekanismer for sygdomsfremkaldende bakterier, hvordan de skaber sygdom i mennesker, men også hvordan de bliver resistente over for antibiotika. Når en patient skal behandles, kommer ind på hospitalet med en alvorlig infektion, så vil lægerne på hospitalet tage en prøve fra patienten og lave en analyse af, hvad denne her bakterie er resistent over for at vurdere, hvilket antibiotika patienten skal behandles med. Og det gør de ved at lave en MIC-analyse, som er det betyder Minimal Inhibitory Concentration, hvor de så over for en række stoffer kan vurdere, hvor resistent bakterien er, og dermed lave et valg til behandling baseret på det. Og nu skal vi se, hvordan man laver en MIC-analyse for en bakterie. Jeg heter Håvard Jensen. Jeg er professor i molekylærbiologi, og jeg arbejder her ved Universitetet i Roskilde i krydsningsfeltet mellem biologi og kemi. Og det, som jeg fokuserer på i mit laboratorie, er udvikling af nye antibiotika. Og i den forbindelse er det meget vigtigt at kunne bestemme effekten af konventionelle antibiotika, som man har noget at holde op mod. Og når vi tester det, så vil man dyrke bakterien som et teppe. Og så kan man teste konventionelle antibiotika på disse platene ved at lægge ned strips, som er loaded med en koncentrationsgradient. Så for at se på aktiviteten av antibiotika, vi ser at klaringszonen, der vi hemmer vækst, den går på 0,75 mikrogram per milliliter i dette tilfælde. Så det er altså den antibiotika, der siver ud fra den hvide strip, der dræber bakterierne. Men det er altså også den her antibiotika, som bakterierne kan gå hen og blive resistente imod. Hvordan bliver en bakterie så resistent? Det kan den blive på flere måder, men en meget udbredt mekanisme, det er, at den har et gen, som koder for et enzym, for eksempel, der kan nedbryde antibiotikaet. Det vil sige, at det skal først transkriberes af RNA-polymerasen, som bakterierne har, og det bliver lavet så til et messenger-RNA. Og det her messenger-RNA, det koder så for en proteinsekvens, der skal translateres af ribosomerne for at danne et funktionelt enzym, der kan nedbryde et specifikt antibiotika. Vi er meget interesserede i at forstå, hvordan bakterierne rent faktisk så bliver resistente. Så vi har et samarbejde med Hvidovre Hospital, hvor vi kigger på nogle E. coli-isolater fra patienter, som har sådan et varierende udtryk af resistens. Også inden for den samme klon har de et varierende udtryk. Så det tyder på, at der er en slags regulering af resistensniveauet inden for en given stamme. De her isolater har vi genomsekventeret, og der viste sig til vores store overraskelse, at et af de her isolater havde hele 180 kopier af det samme gen, hvor det så sad ved siden af hinanden i en lang sekvens inde på kromosomet. Og det vil vi selvfølgelig forvente, at når den har 180 kopier af det samme gen, så vil den også kunne transkribere 180 gener på én gang, og det vil sige, at den kan øge sit resistensniveau markant ved at kunne overudtrykke det her enzym og dermed kunne klare højere doser af antibiotikaet. Nu skal vi se på effekten af ulike resistensgener eller antallet af resistensgener i en bakterie. Hvis vi sætter ind et resistensgen, så kan man helt klart se zonens størrelse, den blir smalere, hvilket viser at når bakterien bærer et resistensgen, så blir den mindre følsom for antibiotika. Hvis vi så setter inn 35 resistensgener, så er det helt klart en mye mer tydelig effekt i følsomheten, så den går fra 0,5 opp til 32. Og hvis man så går all in og setter inn 104 resistensgener, nå skal man riktig, riktig høyt opp i konsentrasjon for å se noe som helst effekt.
Vi har så undersøgt denne her stamme lidt mere, fordi at, for det første tænkte vi måske, at kan det være sådan lidt kostbart for bakterierne at have så mange gener, og for det andet kunne vi også observere i vores forsøg, at det var som om, at resistensniveauet sådan gik lidt op og lidt ned, afhængigt af, om bakterien blev dyrket i laboratoriemediet med eller uden antibiotika til stede. Så det virkede som en, sådan en slags dynamisk proces for denne her resistensmekanisme. Så vi har lavet et forsøg for at måle på, om der faktisk er et fitnesstab ved at have de her mange kopier af det her resistensgen. Sådan som vi måler fitness i bakterier, det er ved at lave en vækstkurve, hvor vi dyrker dem i laboratoriemedie og måler celledensiteten over tid, mens de vokser. Den første stamme er en vildtype, som ikke har noget resistensgen, og det er den røde graf. Og vi kan se, at den har en fordoblingstid på 20 minutter, når den vokser i vores laboratoriemedie uden antibiotika. Den næste stamme, vi så måler på, den har så en kopi af det her resistensgen. Og allerede her der kan vi se, at den faktisk har et fitnesstab. Dens fordoblingstid er nu 22 minutter. Så den skal altså bruge 2 minutter længere på at fordoble sig under vækst. Så det er faktisk et ret markant fitnesstab, selvom det kun er et resistensgen, den har. Så har vi også målt på den stamme, der havde 35 kopier. Og der kan vi se, at den er endnu langsommere til at vokse. Den har en fordoblingstid på ca. 27 minutter. Og til sidst så har vi også målt væksten på den stamme, der havde 180 kopier. Altså den stamme, der havde allerflest af de her resistensgener. Og den har så en fordoblingstid på 32 minutter. Så vi kan se, at det altså er ret kostbart for bakterierne at have alle de her gener. Og det giver dem derfor kun en fordel i den kontekst, når de bliver behandlet med antibiotika. Men når de lever ellers uden for en patient eller andre steder, så taber de faktisk de her gener, sådan, så de kan vokse lidt hurtigere. Vi ved ikke rigtig, hvad der regulerer den her mekanisme, og det kunne vi rigtig godt tænke os at finde ud af, fordi så kan vi måske forhindre bakterierne i, at de kan skrue op for deres resistensniveau, hvis vi kan udvikle et nyt stof, et nyt slags antibiotikum, der ligesom kan hæmme denne her proces. Men en ting er, hvis vi kan finde ud af bakteriernes reguleringsmekanisme, så vi i fremtiden kan forhindre, at de får øget deres resistens og dermed det skrækscenarie, vi ser ind i, hvis vi ikke får stoppet den her udvikling nu. En anden ting er at finde nye antibiotika til at behandle de her infektionssygdomme. Og nye antibiotika, det kunne fx være peptider, det vil sige små kæder af aminosyre, som hæmmer bakterier. Peptider kan man syntetisere ved hjælp af en såkaldt alaninscanning, og det er en metode, som Håvard arbejder med. Så i mit laboratorie så arbejder vi hovedsakelig med utvikling av nye antimikrobielle peptider. Og det her er arbeidshesten i laboratoriet. Her laver vi peptidsekvenser, kjemisk. Og vi laver de syntetiske peptidene på en nesten som et puslespill. Så her i dette setupet så skal vi lave 4 peptider, der vi skal substituere ulike residues med alanin for at se på vigtigheden af de aminosyrene, som vi fjerner. Så alanin er en typisk byggesten, som vi sætter ind i sekvenser for at se på, om vi kan øke eller minske effekten af molekylet. Så her skal vi lave et peptid, og i første position så vil vi sætte ind en alanin, så substituere den lysinen, som oprindeligt står der, for at se om det er en vigtig byggesten i dette peptid. I det andre peptidet, i denne valen her, vil vi gøre samme substitution i position nummer 2. Så får vi peptid nummer 3, der er substitutionen i position nummer 3. Og i peptid nummer 4, så vil substitutionen ligge i position nummer 4. Så bak efter at vi har syntetisert disse peptidene, så renser vi de op. Og så går vi tilbage i de biologiske laboratorier og tester aktiviteten i mikroassayene. Og jo bedre aktiviteten er, jo gladere bliver vi, selvfølgelig. Og vi håber jo naturligvis, at en dag skal nogle af de molekylerne, som vi laver her i laboratoriet, være med på at kunne bekæmpe multiresistente bakterier ute i samfundet. Så selvom de multiresistente bakterier repræsenterer en stor trussel, så er det håbet, at der i fremtiden udvikles nye antibiotika imod dem, eller at kendskab til deres resistensmekanismer kan føre til andre måder at bekæmpe dem på.
Du kan finde mere om dette emne på Roskilde Universitets hjemmeside i den undervisningspakke, der handler om antibiotikaresistens.